Filmbyen i Avedøre har lagt studier til Zentropas nye film, Fruen på Hamre, der er baseret på Morten Korchs roman fra 1937. TV-serien og filmatiseringen af Morten Korchs romaner skyldes Lars von Trier og Peter Aalbæk Jensen. De har sammen med producenten Ib Tardini hyret den debuterende instruktør Katrine Wiedemann, der er kendt for sine teateropsætninger, blandt andet Snedronningen på Østergasværk. Manuskriptet er skrevet af hendes søster Wenche Wiedemann, og hun har samtidig været instruktørassistent for Katrine. De har lavet deres egen vision med assistance fra fotografen Morten Søborg, der blandt andet har fotograferet Pusher, Blitter og I Kina spiser de hunde. Det har resulteret i en film, der distancerer sig fra de velkendte Morten Korch-film fra 50'erne, 60'erne og 70'erne, hvor specielt Paul Reichardt var at finde i hovedrollen. Alle folk har deres eget billede af Morten Korch inde i deres hjerne, og hvis jeg skulle bede dig om at forklare, hvordan dit billede så ud før den her, jamen så ville det blive noget mærkværdigt, noget du vil sidde og sige, det er noget med nogle bondegårde, og noget med det ene og det andet, og noget med nogle marker, og noget med nogle glade malkepiger, tror du? Alle siger sådan, nå Morten Korch, fedt, er det fedt? Det. Kan man det? Nå, du kunne da være fedt, hvis man kunne, men hvordan? Lige siger, Morten Korch, siger ikke noget lort, hvorfor fanden vil I lave det? Du må gifte dig med Gorm fra Store Linde. Med Gorm? Så bliver vi fri af vores gæld til hans far. Nu hvor jeres gensidige kærlighed skal fuldbyrdes, tag I til at være del af en ny slægt. Og fra denne dag og resten af jeres liv, først valgte vi den ene søster, altså Wenche som forfatter, og så pludselig, så når man sidder der og siger, hvem skal instruere det her, så pludselig, hvorfor fanden tager vi ikke hendes søster? Og så var faktisk søster, da hun var færdig med at skrive Wenche, var hun så ude af projektet igen. Og det gør man normalt, så smider man manuskriptforfatteren ud og siger, vi har jo aldrig set dig mere, fordi at de sidder der og har en hel masse mening om, at de har jo selvfølgelig lavet deres film ind i hovedet. Og hvis de kommer ud på sættet, så vil de begynde at snakke om, hvad de ser i deres hoved, og så bliver vi alle sammen helt forvirret. Så normalt så tager man og siger, jeg skrub af helvede til. Katrine og mig er kommet på projektet på forskellige tidspunkter, og jeg har lige fra starten synes, at det var ret sjovt, at Zentropa ville lave det her Morten Korch-projekt. Jeg tror, at Katrine har overhovedet ikke hørt om det. Jo, jeg har hørt om det, jeg synes også, det var det. Så på den måde har vi enormt forskellige tilgang til det, ikke? Fruen på Hamre har tiltrukket nogle af de bedste danske skuespillere for øjeblikket. Hovedrollen som Bente spilles af Bodil Jørgensen, og hendes søster Grete spilles af Rikke Louise Andersen, der bedst er kendt som luderen i Nattevagten og sidst set i Blitter. Ja, det er jo lille søster, ikke? Og det er jo allerede, der er jo sagt meget der. Og jeg er for tidlig født, var lige at sige. Jeg blev en stor skavank på natten. Der er så noget lidt mærkeligt ved Bente der. Hun bliver jo boende hjemme, og hun er jo udfarende søster, og vil gerne flytte hjemmefra. Og Bente er sådan en lidt tungere og ansvarsfuld. Du har påtaget dig moderrollen fra starten af. Vores mor døde. Nå, ja, det er nemlig det. Med min, omkring min fødsel. Ja. Så hun har ligesom været også skulle tage ansvaret for. Ja. Og du er jo sådan lidt meget overbeskyttet, og ja, han er død. Sig en fin hat. Det er Martins mor, der har givet den til mig. De siger alle sammen, at det klæder mig så godt. Men det gør det også. Det er jo ingen sorg. Vi har jo ventet længe på, at far han skulle dø. Den mandlige hovedrolle spilles af Bjarne Henriksen, der kendes fra Festen, Dogmeprojektet D-Dag og ikke mindst tv-serien Edderkoppen. Han spiller Gorm, der indgår i et fornuftsægteskab med Bente på gården Hamre. Så blev du alligevel gift, var Bente. Hvem skulle nu have troet det? Han har opdraget meget strengt og hårdt, tror jeg. Og der har ikke været meget kærlighed i det forhold mellem hans far og ham. Og jeg tror, at derfor så har han, tror jeg, at han prøver meget at leve op til sin fars forventninger til, hvad en mand er. Og det gør så, at han ikke rigtig har fundet ud af, hvem han selv er. Så da der så bliver arrangeret et ægteskab, så tror han så, okay, det gør han så, og så kan han overtage gården og det andet, ikke? Det skal nok. Men det viser sig, at det er jo sværere end som så. Altså. Og jo mere magt, jo mere han prøver på at ligne den mand, som hans far gerne vil have, han skal være, jo værre
går det for ham. Jo mere han prøver på at styre det, og jo mere magt han bruger, og jo mere macho man, jo mere stakkels bliver han. Gorms bror Grove spilles af Tommy Kenter, og Erik Vedersø spiller hans lettere psykopatiske far. Han er et sølle menneske, som ikke kan få nogen kontakt nogen steder. Vi havde en masse scener, hvor han lå og prøvede at komme i kontakt med en gris ude i laden. Og det er ikke engang den ville kysse ham. Men det har de vist nok klippet ud, tror jeg, det blev for stærkt. Det er altid sjovt at spille dumsvin. Fordi det er dramatisk, og det giver visse muligheder, ikke? Det sætter fantasien i gang. Hvorfor han er dumsvin, det... Det er så spørgsmålet, altså. Almindelig pengegriskhed er det. Altså sådan en vis perversion i det pengegriske. Magtbegær og sådan noget. Og han er virkelig langt ude, altså når han bliver slået nærmest ihjel, og han skriger og grin, mens blodet står ud af ørerne og munden på ham og sådan noget. Det er faktisk meget sjovt. Værsgo. Ude på landet der ved århundredeskiftet, hvis man var småfordrukken og ikke kunne få fat i damer, så har der nok ikke været så meget rohoa for ham. Så han lader sig bestikke til at lave alt det svinske arbejde. Han er håndlanger for skurken, kan man sige, ikke? Ja, hey, Lars Lind. Ja. Et ordentligt måltid, mand. Det kan du vel tage for. Og rigtig møl. Ja, Anna. Gårdens grimste pige. Kom her, Anna. Jeg har ikke brugt method acting at være ude og leve på en gård og være et svin og knippe med grisen, altså. Det har jeg ikke. Det havde Robert De Niro nok gjort. Men mig passer det fint at blive herre på Hammer. Hvis din far ikke havde været så syg, så må du vel heller aldrig gået med til det. Martin. Det synes jeg ikke, vi skal snakke om nu. Det har været min fars ønske. Derfor har jeg sagt ja. Og når jeg har sagt ja, så har jeg sagt det. Ja. Det er rigtigt. Nu må vi se at overvinde alt det gamle. Vi to har aldrig været rigtig gode venner, men nu må vi jo se at blive det. Ja, vi må jo prøve på det. Du kunne starte med at sætte et lidt venligere ansigt op. Problemet er, at I to... Nu er det jo Tentrupa, der har fået en oprindelig idé om at lave Morten Kork, eller fortsætte efter serien med at lave spillefilmen, ikke? Og så ansat de Vinka, og der har de så, har I jo haft nogle idéer om, hvordan I skulle gøre det, og så er det så sket igen noget nyt, når jeg er kommet ind over som instruktør. Men man kan sige, at vi var ret hurtigt enige om, at grundlæggende i historien, så var der noget, der tændte os. Selvom vi egentlig stod af på enormt meget det der småborgerlige film, så sådan noget, der var sådan... gammeldags på en måde, hvor man sagde, det er sådan forstenet, det kan man ikke, sådan noget kan man ikke have med at gøre i dag. Så er der jo alligevel noget, der gør, at man sidder og tuder, når man læser fortællingen, eller i hvert fald får sådan lige en lille tårer, ikke? Og man sagde, der må være noget der, man kan gribe fat i. Altså sådan som vi jo bruger Morten Kork, og som man også har brugt tidligere, man går jo ikke hen decideret, og man har aldrig nogensinde gået hen decideret sådan og affilmet ordret hans bøger. Man har ladet sig inspirere hans bøger. Det er alle de filmselskaber, der har brugt forfatterskabet, har været henne og lader sig inspirere af bøgerne. I andre kan også godt øve jer på en spørgsmål. Ja, jeg bliver skilt ad jo. Jeg har ikke længere min søster. Nej. Til at give mig gode råd og fortælle, hvad der sker. Jeg flytter jo simpelthen til Store Linde og bliver gift med Martin. Flytter til Købmandsgården. Ja, vi skal få hver vores liv til at fungere. Hver vores nye familie. Yeah.
Ja, kom. Ja, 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 ja. Der skal også være til senere. Det er jo bare til. Så må der danses. Jeg bliver gift med en, jeg elsker. Men hans forældre er så lidt specielle, vil jeg bare holde mig til at sige, tror jeg. Vil ikke sige mere end det. De er meget specielle. Her er fru Claudius, ikke? Så. Og jeg tror, jeg bliver lykkelig. Jeg skal bare arbejde hårdt for det, ikke? Ligesom hun har arbejdet hårdt for alting i sit liv. Familien Claudius består af en temmelig dominerende mor, spillet af Solbjørn Højfeldt, sønnen Martin spilles af Nikolaj Kopernikus, og faren købmand Claudius spilles af Finn Nielsen. Han er en afstumpet, ufølsom kapitalist, som udnytter sine omgivelser, og kan vel i dag sammenlignes med visse kendte personer, som jeg måske skal nævne navn på, men et menneske, som man jo som vi uundgåeligt vil eksistere i vores tilværelse, ligegyldigt på hvilket tidspunkt af årtusindet vi befinder os. Grete. Og efter gennemgangen af testamentets mindre poster, går vi nu over til de store. Min yngste datter Grete får 80.000 kroner. Nå, ja. Jamen, det var da en god trøst, var. Åh, ja. Han lever et liv, som er et vel en form for... For det første har han jo også i det her tilfælde, som de fleste andre kvinder i filmen, er fru Claudius en meget stærk kvinde. Og han er så eksemplet på manden, der ikke kan leve op til det format, som kvinderne omkring ham har, i hvert fald som hans kone har. Og så det er et glædesløst liv. Det eneste glæde, han har, det er vel at tælle penge, kan jeg forestille mig. En videre testamenterer jeg Hamre, min faderne gård, med alle herligheder både ude og inde, til Bente. Står der ikke mere? Ja, så. Du sagde jo, mit navn blev ikke engang nævnt. Nå? Er det ikke meningen, at jeg skal råde over gården? Din far gik jo selv ind for giftermålet, det ved du vel. Hvis der endelig skal tale om den sag, så betalte din far godt for det, Bente. Gorms far modtog 150.000 kroner i medgift. Hvad? Nå. Han er blevet snydt, ja. Så han kan faktisk ikke komme ud af det her. Og han troede, det var ham, der skulle bestemme, ikke? Og kunne begynde at skabe sit eget, men det kan han faktisk ikke. Også fordi han ikke vil respektere hende, ja. Og problemet er, at de har den spænding imellem sig, ikke? Altså, altså, alle de omstændigheder gør, at han til sidst... Alt, hvad han gør, det er forkert. Altså, han kan ikke holde ud, at han, der er nogen, der skal bestemme over ham. Og jeg tror, på det tidspunkt var det ikke så godt, at en kvinde bestemte på en gård. Ja, så må vi jo se, om du er mandfar nok til at styre kællingen der. Det er jo tit sådan noget med en lille kamp mod et system, ikke? Eller sådan et menneske, der rejser sig af noget. Stuepigen Anna og Gorm er under skarp bevågning fra Sissel, som styrer personalet og gårdens forplejning. Hun er temmelig utilfreds med forholdene, efter Bente giftede sig med Gorm. Og så lige foran næsen på alle folkene. Og fruen ved ingenting. Det er sandelig ikke som i den gamle herres tid. Pas dit arbejde! Altså, hun er meget vred på Anna, men det er jo fordi Anna har været så dum at gå og bolle med herren. Og det var jo hende, der skulle have sagt nej til det. Det skal vi ikke glemme i den her verden.
hun er jo meget skrap, og hun sørger for, at tingene på gården fungerer, som de skal. Og hun er meget moralsk, og hun er meget fordomsfuld. Men alt sammen er der, det er der grunden til. Det hele er der grunden til. Hun har levet et meget hårdt liv, og et lidt kærlighedsløst liv. Hun har mange længsler. Jeg tror tit, hun har været forelsket, men hun er ikke blevet genelsket. Hun holder meget af fruen, og er meget trofast over for hende, og for hele, at det er næsten hende, der styrer gården. Det synes hun også selv. Hun er sikker på, at den dag, hun rejser, så falder det hele sammen. Det er jo en enorm romantisk historie. Altså, med store indestængte lidenskaber, og altså, det er også en historie med meget humor, synes jeg. Men det er en meget romantisk historie. Så havde vi sådan, hvis vi så også laver omgivelserne og miljøet enormt romantisk, jamen, så bliver det ligesom ost på ost. Det bliver slet ikke til at holde ud. Og i virkeligheden, så er den der forestilling om, at miljøet skulle være enormt romantisk, det har jeg så som manuskriptforfatter synes var sjovt at se. Når man går ned og læser i bogen, jamen, så er det overhovedet ikke romantisk beskrevet. Det er noget, som de der 50'er-film har fået os til at tro, at det er Morten Korch. Tværtimod, så synes jeg, at det, som er godt ved Morten Korch, det er faktisk, at han viser, hvor barske forhold der er på landet, og skriver i virkeligheden mellem linjerne enormt meget om, hvor barsk det er. Og det er ud fra de barske omstændigheder, at han insisterer på, at der kan være noget, der, selvom det ser forfærdeligt ud, kan ende godt. Hun virkelig ligger på gulvet, men lidt tager ned på hende, der ligger hysterisk. Ja, det er det, jeg mener. Og hvis vi lægger ned i går, jo mere, det er så går vi lidt normativt. Og ellers er det ikke, for vi må gerne have det. Helt fra starten, så har vi har fuldstændig frie hænder. Eller jeg har i hvert fald følt mig, nu har jeg selvfølgelig også kommet med nogle andre ting, end det samarbejde, Vinka har haft med i forhold til Lars von Trier. Og så der er så sket nogle nye ting, hvor jeg er kommet på, og det har fået en ny drejning. Og der har de været måske lidt, nogle gange lidt nervøse for nogle af de ting, jeg er kommet med, for jeg kommer jo som debutant inden for filmgenren, kommer fra teaterets verden, der har jeg jo nogle helt andre, en helt anden tilgang. Måske har de været sådan lidt, hvad vil hun gøre, men jeg må virkelig sige, at jeg har fået frie hænder hele vejen igennem. Godt sårarbejde. Ja. Hvor er det ulækkert. Det er betændende. Ja. Min sygdom er dejligt. Ja. Værsgo! Ej, nu ved jeg det. Hvad hvis Sander, du har? Han sparker ham, han vælter ned. Og, der eller også en lille smule senere, at han bare ligger og griner. Så du får det aldrig? Du kan da smadre mig. Jeg giver dig ikke en lille lort. På et tidspunkt var det vildere end det her. Meget, meget vildere. Og der gik jeg hen og så faktisk hentede Lars von Trier for at sige, for mig ser det her for vildt ud. Det der, de havde gang i. Og det var mere sådan nogle scenografiske ting, og det var sådan nogle stilistiske ting, hvor at det var mere ekstremt, det man ser i filmen nu her. Og der gik vi så hen, og Lars sagde så, at det var måske nok for at gøre for meget ud af det. Og skubbe det lidt baglæns igen, så det ser lidt mere normalt ud. Gik det langsomt nok? Det gik rigtig pænt langsomt. Jeg synes ikke, det var rigtig langsomt nok. Det synes du ikke? Nej, jeg synes, det var langsomt. Det var fint. Gør man det langsomt, det så bliver det givet magt. Ja. Jeg synes, det var godt, for det var sådan rigtig en lille smule sketch-agtig. Altså, det var sådan... Ja. Sketch-agtig? Jamen, hvis du forstår, jeg mener, det var sådan... Det er den kedeligste sketch. Ja, det må man sige. Du kan få solgt til cirkusrevy. Det var skide morsomt. Altså, det var... Ja, vi havde det fedt, ham og mig. Han var med på spøgen, ikke? Han var betalt for at trække dametøj, så han var der med på spøgen. Og så er det bare, og så skulle det være meget grotesk, så vi kastede os bare helt uden at vide, om der var vand i bassinet. Jeg skulle sidde og svine ham til med stegefedt og pølser og jeg ved ikke hvad, og øl. Og det er meget skønt at få lov til at få penge for oven i køb. Ej, det er altid så skægt her med ham. I det øjeblik, vi sidder der er han en kvinde for mig. Der sidder jeg jo ikke og tænker på, at han er en mand. Det var jo mere mellem optagelserne, når han tog tørklædet af, ikke? Når han sidder der, er han en kvinde. Stor, tyk dame, ikke? Sådan er det jo, det skal bevare illusionen. Det er jo lidt chokerende at se de der mænd, der i filmen er klædt i kvindedragt. Hvad det er, der gør kvinder, og hvad det er, der gør mænd. Altså min underordnede i køkkenet er jo en mand. Og det giver jo noget, i det her tilfælde, noget utroligt rørende. Du bliver helt forvirret. Og se på
ham i kvindedragt. Det er jo frygteligt, at jeg går og slår på ham. Kast dit arbejde! Så det kun er Jens, der er i bevægelse overhovedet. Det er faktisk Jens' ben er det eneste, der sker overhovedet først, ikke? Okay, så jeg nusser med det der lort, og så går jeg lige på at pusse bag. Og han åbner døren for, og så er det, at Grove, han står lige ude bagved og har lyttet, ikke? Ved døren. Og så kommer han ind, og så på en eller anden måde, der, hvor Erik ligger, så skal man jo bare kunne se det der ansigt igennem tæppet, ikke? Jeg kan godt lide det, hvis det er nogle mennesker, som regel at skurke nogle mennesker, der er mere sammensatte end helte er. Men selvfølgelig kan man også sige, at der er også nogle helte, der både kan være lidt småskurkagtige og så videre, men en skurk er der sgu tit flere muligheder i, synes jeg. Ikke fordi, at jeg kun elsker at spille skurk. Jeg vil helst spille alt muligt. Og jeg har da også nogle gange ikke spillet skurk, altså. Men der er åbenbart nogen, som mener, at jeg ligner en skurk. Ja. Og så må jeg jo spille det her. Skal du gøre mig til grin overfor alle mennesker? Du leger med hende. Jeg advarer dig, Bent. Den her karakter henter jeg i, hvad jeg læser om ham selvfølgelig i manuskriptet, og hvad jeg kan forestille mig, der er problemer i ham. Og jeg tror, med den her skurk, så er det en skurk, hvor man næsten får årsagerne at vide til, at han er skurk. Årsagerne at vide til, at han altså gør, som han gør. Modsat andre, som altså bare er skurk, og som ikke har nogen skrubler ved det overhovedet, så tror jeg, at ham her har nogle skrubler ved at være det, når det kommer til stykket. Okay. Jeg har ikke kunne hente noget fra virkeligheden i den, på den måde. Altså. Men det, nu kan jeg personligt godt lide at overskride nogle grænser, ikke for at chokere, men for ligesom at... Altså, jeg ved ikke, kan det sammenlignes med, at man engang med dem har behov for at gå ud i en skov og brøle så højt, som man ligesom kan få sprængt nogle... Få krakeleret nogle rammer omkring sig. Ja, I kommer jo fra landet. Rikke Louise er jo et rigtigt bymenneske, ikke? Nej, Bagsvær. Nå, Bagsvær. Bagsvær Sø. Det er sjovt. Ja. Men jeg, altså, det er jo sådan noget med tidligere op og en masse gøremål. Altså, en masse pligter dagen lang, ikke? Det er selvfølgelig noget, man må tænke over, når man laver sådan en film. Hvordan det er... Altså, det der med pligten. Altså, det betyder virkelig noget, ikke? Og udføre det, man skal, og gøre det, man skal. Nu er det jo første gang, at vi har samarbejdet inden for filmen. Altså, vi har før arbejdet inden for... Eller Vinke har været konsulent på nogle af mine teaterforestillinger. Så på den måde har vi samarbejdet, men det er jo første gang, at jeg har stået og været filminstruktør. Så det er jo noget helt nyt også for Vinke, ikke? Og det er første gang, Vinke har skrevet et filmmanuskript. Så vi har været debutanter begge to, på selvom vi sådan set har en masse erfaring, og på andre måder, så har det været nyt for os begge to. Og det har selvfølgelig været rart for mig, at Vinke er erfaren inden for filmbranchen, da jeg overhovedet ikke aner noget om så mange ting, ikke? Men så det var et skide dårligt svar. Altså, du skal spørge Vinke igen. Vinke er min storesøster, hun ved sgu bedre, jeg tænker. Så maskulint og aggressivt. Overhovedet kan mandeagtigt hårdt, ikke? Nej, det er godt, der bliver klart. Okay, Torben op med det ene, Fambon. Ilja lidt op. Og så ser vi. Værsgo. Lidt op med Torben også. Ja, mit forhold til ild, altså, eller det er et element, ild, ikke? Det er jo simpelthen... Det er helt... Kan du huske, at jeg ikke kunne få slukket din kjole? Nej. Lad være at røre dig, Bodil. Det var 2 dage, sådan en stor hal herovre, med fuld ild, altså ild og heste, der løb ud, og jeg var fuldstændig frygtløs. Jeg blev fuldstændig frygtløs af det. Jamen, det gjorde jeg også. Jeg blev nærmest helt tændt på det. Det var så... Nå, men det var fantastisk, synes jeg. Stikflammer og kaos. Prøv
her, når I putter det der klæde på, der skal slukke. Ja. Du må ikke tage det af igen. Du skal lade det ligge. Det dækker det meste af yder. Ja. Så kan I prøve med hænderne eller noget andet klæde og slukke ude i kanten. Men i det øjeblik, I tager det af, så er I på bare bund. Så er vi på totalt bare bund. Det skal dække så meget. Jeg kom til at sige shit. Ja, det var derfor, jeg kom. Ja. Jeg kunne høre på din stemme. Og man forstår godt, at nogle mennesker bare skal op på Mount Everest, eller, altså, eller hoppe ud fra høje steder og sådan noget. Så jeg pludselig forstod jeg sådan nogle... Man er ikke helt den samme bag. Jeg fik brændt hårene af på mine arme. Ja. Der, hvor jeg ikke kunne få slukket hendes kjole. Jeg skulle have slukket mit håndklæde. Ja. Jeg kan ikke få den slukket, Kurt! Det sprang. Ja, det var jo helt vildt. Ja, det var godt. Åh, oh, der er ild i taget. Shit. Shit, satan. Nej. Gud, bare de filmer det. De fik. Filmer de det, for fanden? Nej, det var det ikke. Det var rigtig godt. Toppen. Toppen. Og det var flot, I fik taget til at brænde rigtigt. Det var da en ekstra lille gave. Det er så besværligt at være en rigtig mand, men så har man lidt rundt for meget. Morten Korchs romaner og film er altid blevet både elsket og hadet. Den nutidige version vakte dog også en vis skepsis hos skuespillerne. Jeg har ikke læst hans bøger. Jeg har set nogle af hans film, eller nogle af de film, der er blevet lavet over Flintesønderne og hvad det hedder. Så jeg vil nok sige, da jeg blev spurgt, om jeg ville spille hovedrollen i den her, så tænkte jeg, gud, det, hvis det er sådan noget, som det var i 50'erne, så tror jeg sgu ikke, jeg kan sige. Men så viser det sig, at det var en anden historie også, og det var, at man tog en skurk lidt mere alvorligt, eller altså et menneske, der havde besværlighed lidt mere alvorligt. Det ikke bare var en held, som sang, er du dus med himlens fugle eller sådan noget. Men det var også et menneske som sådan på, altså godt og ondt. Jeg har læst romanen, og, ja. Og ellers så var det jo altså forbudt at nævne navnet Morten Korch. Det var en aftale, vi havde. Ikke noget med. Og det er jo, det forstår jeg egentlig godt, fordi det er jo... Det er jo ikke ham, det drejer sig om. Det er jo følelsen i manuskriptet. Det er jo universet inde i historien. Man skal holde fast i. Tænk, hvis man gik og spillede på, jeg er med i en Morten Korch-film. Og det er jo sådan lidt betændt, når man siger Morten Korch, fordi det både er, folk er jo... Jamen altså, vi har set så meget Morten Korch i Danmark, ikke? Og det er en blanding mellem at elske og hade det. Altså, det er derfor, det er genopstået igen, tror jeg overhovedet, hele den der... Korkbølge. Hvad foregår der? Jeg har lige solgt syren til slagter Thomsen. Hvorfor siger du så noget, Gård? Det er jo egens bedste avlstyr. Ja. Jeg har afsluttet handlen, og det bliver ikke anderledes. Du må lade handlen gå tilbage. Du må give slagter Thomsen hans penge tilbage. Skal den også til at blande dig i det, dit fede dyr? Skulle gå om, så gå og være til grin for slagter Thomsen. Jeg har da set alle de gamle film af Astrid Frederiks, ikke? Det synes jeg da er vidunderligt, men jeg har ikke indtryk af, at der er noget Morten Korch tilbage her. Altså, jeg tror, Wenche og Katrine Widmann der, de har sådan mere ville lave deres eget. Så det er nok blevet mere Widmann, end det er blevet Morten Korch. Så må vi se, hvem der er bedst. Jeg var dreng, der jeg husker mine forældre, sådan, at de skulle se alle de Morten Korch-film, der kom. Og jeg synes jo, dengang, det var meget sjovt. Men jeg nok sige, som voksen, så har det ikke rigtig været det, der har trukket. Det må jeg nok sige. Så derfor har det været befriende, at Katrine har set så frit på det. Som Lars von Trier selv siger, Bring the Waves, det er bare sådan en skide melodrama. Og det her, det er endnu et skide melodrama, ikke? Ikke fordi man skal sammenligne dem. Men altså, det er en god, eventyrlig historie, der handler om en kvindes fortrædeligheder. Lad os nu ikke græde over spildt mælk. Vi kan jo gøre en lige så god handel en anden dag. Ja, ja. Når det er fruen, der bestemmer, så... Hold da væk og panik i jer. Ja, ja. Det var for jer, der stod og så det med det. Jamen, jeg kan vi kan jo ikke få det slukket, mand. Og man fik sådan lyst til hjem, så hop dog. Kast jer over hende eller et eller andet. Lyst til, hvad blev det? Gik I slet ikke? Var I helt stænkende ordentligt? Blev vi bandet over ham i løbet med skumslukker?